Mr. President. Hør hitalbummet We See The Same Sun. Mr. President. Fås overalt. Du får kølet og næsen stoppet, så giver Otrivin luft. Et enkelt pust frisker op på sekunder og giver i op til 10 timer. Otrivin, når du ikke vil stoppe sig en forkølelse, fås i håndkøb på apoteket med eller uden mentol. Der er højere til himlen. Der er dejligt på landet. Måske er det derfor en kylling fra Danbo smager som i gamle dage. Prøv den lækre jydekylling. Salmonella fri. Symbolet på kvalitet fra Danbo. Kylling som i gamle dage. Saml mærker fra Danbo og få et klassisk Egholm bestik i sølvplet. Hvad sker her? Det er bare Larsens, der igen har fået bonuscheck for Østifterne. Som elitekunde i Østifterne får du en bonuscheck hvert år, du undgår skader. Vi passer på dem, der passer på deres tid. På et år, 300 hårvaske, 1200 minutters fyndtørring og 360 timers ultraviolette stråler. Beskyt dit hår med naturlig frugtvoks i den nye Vella shampoo og balsam. Beskytter dit hår og giver det en naturlig glans. Ny Vella shampoo og balsam med frugtvoks giver et naturligt blankt hår. Vella. Perfect Leave. Hvad skal der til for at tabe sig de overflødige kilo? Endnu en sultekur. Stenhård aerobic. Kedelige kalorietabeller. Eller knastørt pulver. Du kan nøjes med Sutian, den kinesiske slanke te. Drik Sutian hver dag, så kan du spise helt normalt og alligevel tabe dig. Sutian. Slank. Uden at røre en finger. The Heart of Ireland. 18 musikalske perler fra Irland. Samlet på et fantastisk album. Irlands populæreste sangere synger deres kendteste sange. The Heart of Ireland. Et varmt album i en kold tid fra Arcade. Kvalitet kommer ikke af sig selv. Stil krav. Det gør vi. Årtusind gamle kulturer har siden tidernes morgen kendt hemmeligheden bag et sundt og virksomt liv. Hvidløget. Generationer har værdsat det som et helsebringende tilskud til den daglige kost. I Neolik finder du alle hvidløgets gode egenskaber, men lugten, den slipper du for. Cirkus er i byen med musik, store dyr, klovne og en lille elefant med et par alt for store ører. Se Dumbo flyve igen i en af Disneys mest elskede klassikere nogensinde. Disneys Dumbo kommer snart på video. Prøver du at undgå huller? Det er muligt.
Hvis du bruger Colgate Carieskontrol hver dag, kan du roligt gå til tandlægen næste gang. Forestil dig, at denne skal er en tand, der udsættes for syreangreb. Colgate Carieskontrol beskytter mod den syre, der kan give huller i tænderne. Daglig brug af Colgate Carieskontrol hjælper dig med at holde dine tænder sunde og stærke, så du undgår huller. Jeg har fundet mig og Abbe, vi har snakket om det. Abbe, fedt. I gang. Hvor godt. Ej, hvor godt. Og så kan I jo lige synge en lille sang. 3, 4. Fem er bange for en stykke ulv, stykke ulv, stykke ulv. Fem er bange for en stykke ulv, store stykke ulv. Kan Maria Montell og resten af flokken klare sig med sådan et kampråb? Vi får se på søndag kl. 19.30. Danmark skal have nye pengesedler. Man kan både se og føle, at sedlerne er ægte. Se for eksempel vindustråd med farveskift, vandmærke. 200-kronesedlen er på gaden fra den 10. marts. Du kan få mere at vide i den folder, du har fået ind ad døren. Folderen kan også fås i pengeinstitutter og på posthuse. Vejhjælpens alarmcentral, altså. Ja, jeg står altså her syd for Holbæk, og min bil, den er sgu gået i stå. Hva? Er der benzin på, så? Ja, masser, men den vil ikke. Den er helt død. Ja, rolig nu. Hvilket køretøj drejede sig det sådan gående om, så? Det er en Mazda 323. En Mazda 323, ja. En Mazda 323, og den er helt død. Ha! Telefonfis! Mazda 323. Bilen, der aldrig skal på værsted. Nu også som hatchback. Velkommen til Åben Hus i weekenden. Café Noir. Kaffen til alle livets stjernestunder. Ja, det er en godt bier. Åh, oh, hold den, hold den. Ja, mere, mere, mere. Giv mig et tiger. Farvela. Tak, bier. Vi ses om lidt. Bier, 2 minutter. Kom til pappa. Efter en lang dag har huden godt af at smutte i noget mere komfortabelt. Hvor blev fast to tierdyr der? Lige nu kan du spare op til 10 kroner på 3 gode striber. Ah, Madonna. Nu er skridtet væk fra cigaretterne kortere. Meget kortere. Nicorette inhalator frigiver præcis så meget nikotin, at rygetrangen lindres, mens hænderne holdes beskæftiget. Nicorette fås i håndkøb på apoteket. Daggry på Nordpolen. Isbjørnen forbereder sit morgenmåltid. Den lever af fisk, fisk og noget, der hedder varm oat crunch. Spændende. Sprødristede havre med rosiner og æbler. Oat Crunch er ikke alene sprød som almindelig morgenmad. Den er også varm, og så er den klar på under et minut. Det ser ud, som om isbjørnen har fået varmen. Prøv ny Oat Crunch fra Quaker. Den er sprød og varm på én gang. Sonofon, god aften. Det er Sonofon, god aften. Sonofon, god aften. God aften, ved du hvad? Du må simpelthen hjælpe mig. Min mobiltelefon, den er blevet væk, og det er mærkeligt, for jeg ved her hele tiden. Jeg har let overalt. Jeg har let i bruseren, let under kommoden. Nej, for søren. Jo, du må hjælpe mig. Altså. Jeg kan se dit telefonnummer her. Hva? Jeg prøver lige at ringe til dig. Og ringe? Hvad mener du? Du kan da ikke ringe til noget som... Hov, for søren. Nej, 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 nej. Nu ringer tørretumbleren. Nej. Nej. Er den i gang? Nej, øjeblik. Det var den ikke. Tak skal du altså have. Selv tak. Forresten, nu jeg har dig, kan du så ikke lige ringe til min mands bilnøgler, for de er altså også blevet væk. Sonofon, god aften. Jump,
Den nye Lotus køkkenrulle med de mange sugelommer klarer enhver situation. Se selv, hvor hurtigt sugelommerne tager det hele. Og Lotus køkkenrulle ikke bare suger bedre, den er også stærk, selv når den er våd. Så med Lotus kan alle være glade. Ny Lotus køkkenrulle med sugelommer. Der er mange gode grunde til at vælge Lotus. Billedbladet hver uge. Tættest på de kendte. Mest om de kongelige. Køb Billedbladet i denne uge. Frederik på hemmelig mission i snehelvede. Alex skifter hårfarve. Nina Klinker gravid igen. Du får også Danmarks bedste tv-blad på 56 sider. Billedbladet bringer nyhederne. Billedbladet. Danmarks royale ugeblad. Jeg har arvet så meget fra min mor. Hendes udseende. Hendes humor. Nogle gange har vi endda samme tøjsmag. Men der er én ting, jeg ikke behøver at arve. At blive tyndhåret. Regain er det eneste klinisk dokumenterede lægemiddel, der kan stoppe arveligt hårtab. Det fås i håndkøb på apoteket. Behold dit hår med Regain og bryd en familietradition. På lørdag kl. 21, der er det atter tid til rent fup. Og her kan de sammen med rocksangeren Jimmy Jørgensen opleve en ikke helt almindelig biljagt. Og så kan de sammen med Tom McEwan se en meget vedholdende skuespilleraspirant. Og endelig kan de opleve Dorte Høeg, der hjælper sin veninde ud af en situation, fordi hun ikke er helt tilfreds med, hvad hun har mødt gennem en kontaktannonce. Det sker alt sammen på lørdag her i Rent Fup, og det er kl. 21. Vi ses. TV3 og JKE Design præsenterede aftens danske film. Du kan blandt andre møde Buster Larsen og Margrethe Viby om en uge, hvor hun med sit nysgerrige væsen assisterer politiet i en krimisag med mange forviklinger. Det er filmen Morskab næste torsdag 20.30. Om et lille øjeblik kommer torsdagens sene nyhedsoversigt fra TV3 direkte med Markela Dedopoulos. Kameraholdet nedlagde arbejdet og gik på pizzeria i protest. Sådan endte Pernilles eventyr hos Liselotte Lohmann. Men det var først efter, at de to sild havde trukket fra Torskeland og sendt drengene ned efter cigaretter og en dusdil. Så torsken måtte pigerne indtage uden mandligt selskab. Der er også grænser for, hvad man skal finde sig i. Nej, det er to sild. Det er to sild, ja. Og det er to torsk. Yes. Og det er på lørdag på TV3. Ja. TV3 og Sutjans Slanketi præsenterer På eventyr med Pernille. Soft drink is not a magic potion, a status symbol, or a badge that says who I am. It will not make me popular. Wanna hang? It will not make me run faster or jump higher. It will not make me more attractive to the opposite sex, though I wish it would. If I need a badge, I'll become a security guard. Welcome to the force, if I need a refreshing drink, I'll obey my thirst. Image is nothing, thirst is everything. Sprite. Fabrik. Den ægte. Det nye Danmarks katalog er lidt af en seværdighed. Den korteste afstand mellem dig og en ferie i Danmark. Information og inspiration. Interviews og konkurrencer. Alt samlet på ét sted. Hent det hos Statoil eller nærmeste turistbyrå. Danmark, katalog. Smuk illusion. Der er kun ét problem med via
Viasat Plus. Du får 6 spændende kanaler at se på. Samtidigt. Sci-Fi Channel giver dig en verden af skræk, science fiction og fantasy. But we saw it! Wow! VH1. Musikkanalen for dig, som er vokset fra MTV. Nickelodeon stimulerer børnenes egen fantasi og en af verdens populæreste børnekanaler. Derudover vores nordiske kanaler ZTV, TVG og TV6. Hvis du har din egen parabol, så bestil din Viasat Plus pakke. Ring 33 48 45 45, så får du alle kanalerne allerede i aften. Flere slags bøffer, for eksempel engelske. 2 styk, 24,95 i Superbrugsen. Du kan også sikre dit hjem med den nye Falck Securitas tyverialarm til kun 3.995. Ring nu 33 484 485 og få mere information. Hvad så, er varen klar? Der går lige 3 timer til. Der er altså noget her, der lugter. Ja, men der går altså lige 3 timer til. Prøv den nye lavede Klovborg. Rund og fyldig i smagen. En Klovborg-ost tager den tid, en Klovborg-ost skal tage. Peter Strauss får en krimisag på halsen som psykiateren Maloney om et lille kvarter. Nu først TV3 direkte.